klar til at starte dit første globale samarbejde? Lad os oprette dit første projekt sammen. Først klikker du på Nyt projekt for at begynde. En enkel formular åbner med 2 trin. Her tilføjer du de vigtigste detaljer for dit projekt. Trin 1. Giv dit projekt et navn og en kort beskrivelse. Tilføj gerne et billede, så dit projekt skiller sig ud. Det hjælper andre lærere med at forstå, hvad projektet handler om. Vælg derefter typen af samarbejde. Om det handler om at udforske kulturer, udforske globale udfordringer eller skabe løsninger. Trin 2. Vælg dine elevers alder, hvilket verdensmål SDG projektet fokuserer på, datoen for samarbejdet og sproget, som I vil gennemføre samarbejdet på. Du kan også vælge at gøre dit projekt offentligt, så andre lærere kan finde det og være med. Når du er færdig, klikker du på Opret projekt. Du får straks en notifikation, der fortæller, at dit projekt er live. Herfra kan du enten kopiere invitationslinket for at dele det med andre lærere, eller gå direkte til dit dashboard for at begynde at administrere projektet. Husk, dit projekt forbliver inaktivt, indtil du har tilføjet mindst en anden lærer. Sørg for at invitere en partnerlærer for at aktivere det. Og det var det. Dit første projekt er klar. Nu er det bare at invitere en lærerpartner og begynde at skabe forandring sammen med dine elever.